Så er det mig igen. Jeg har fået min shorts på. Lad os lige tage et glas cola, for klokken er 20:11 nu. Lad os lige uploade det her, men jeg synes, den er spændende. Lad os lige tænde noget lys, jeg kan jo ikke se noget. Jeg synes, den der er spændende, den her Chosen. Det er sådan lidt længere episoder på 40 minutter. Jeg er nået til episode 2 nu. Og klokken er ved at være 10:45, så det er sådan nu. Faktisk, jeg er bare gået i seng. Jeg vil gå i seng, og så vil jeg stoppe i morgen. Stoppe i morgen og starte forfra. Jeg bliver nødt til at... Jeg er nødt til at prøve at komme op lidt omkring kl. 9. Fordi hvis jeg sover igennem, så kan jeg ikke sove næste nat. Det er hver morgen. Jeg har ikke sådan specielt meget lyst til at stoppe på morgenen. Jeg har ikke noget at stoppe til. Det er jo hver morgen. Jeg har bare lyst til at slukke væk ud og så bare sove 5 timer mere. Men lige så snart jeg gør det, så kan jeg ikke sove næste nat, jo. Så det duer altså ikke. Så derfor står jeg bare op. Jeg står bare op samtidig hver dag. Det har jeg gjort flere år nu. Men jeg har sat vækkeuret 10 minutter tilbage. Jeg står op 10 minutter tidligere. Jeg vil godt være sådan, at... Jeg er stået op lidt før lige. Jeg er jo oppe og tøj på sådan noget. Det der med at først komme op 9:15, det er for sent. Sådan på lang sigt, der vil jeg godt op 8:15 eller så. Så nu står jeg op 8:15, så kan jeg godt nå at springe op af sengen. Og tage tøj på og anmulde, sådan at jeg faktisk går op også for 8:30. Yes, men jeg bare ser videre med det her. Der er sket noget i den by, og der er sådan en gruppe unge, de vil prøve at... Det er så episode 2. Bare tænk på dronning Margrethe. Trods sin mors protester besøger Emma sin biologilærer. Og støder på en ildvarslende type. Marie og Frederik holder øje med Hans. Jeg synes, den er god. Og nu vil jeg bare se videre. Klokken er altså 10:45 nu, så... Jeg har sat mit vækkeur 10 minutter, så skal faktisk over efter lidt over 12, så skal jeg tænke på at sove. Det er inden klokken 1 nat. Jeg skal ikke sove klokken 2 nat, når jeg skal op klokken 8:40.